meget, at du har gjort en person i det, du har arbejdet med dem, ikke? Ja, så det lige skal de gøre sådan en person. Ja. Det er også derfor, de er gode at have nu, når vi nu går i gang med at gennemgå dem. Fordi så kan man skrive til og så videre, når man begynder at snakke om det. Oversæt nogle af ordene. Så analyse der for, at jeg selvfølgelig har mig vigtigt. Ingen tvivl om det. Så er der selvfølgelig noget mere. Og det er jo, at de forfattere, vi har arbejdet med, digter igennem året. Der er jo nogle stykker, der går igen på den pensumliste, som vi har fået udleveret, ikke også? Derfor vil det være en rigtig, rigtig god idé, at man har styr på det. Jeg behøver ikke at sige, at man skal vide, hvem Sten Stensen ligger er. Eller Hans Scherfig for den sags skyld. Eller Helle, eller Tove Ditlevsen. Altså dem, vi har arbejdet med igennem året, som vi har lavet noget med, dem må man godt vide lidt om. Jeg har udleveret et kompet med nogle af de her forfattere. Det kan man så tage med sig, men ellers så kan man se, at altså nettet er mangfoldigt i forhold. Så hvis vi laver en liste over de forfattere, som er vigtige, så kan man altså gå hjem og med ganske få klik på sin computer, gå ind og finde masser af oplysninger omkring de her. Så det var forfatterne. Så har jeg skrevet af tid. Det er fordi, at når man laver sit pensum til eksamen, og jeg opgiver til eksamen, så skal jeg også opgive den tid, som jeg arbejder med. Altså, hvor jeg ved lidt om den tid. Det er jo den tid, som hedder Sten Stensen Blinde. Og den tid, der ligger lige der omkring fra omkring 1800-tallet skiftet der omkring 1820, så frem til hans død, der er 1840. Den tid, den må man godt vide mere om. Altså, hvad var det, der gik sammen med for litteratur, kunst og så videre. Så kommer man op i noget, der har med den tid at gøre, H.C. Andersen, eller Sten Stensen, eller Søren Kierkegaard. Så er det godt at vide lidt om den tid, som hedder, måske selv, romantisme. Og der får jeg også noget lidt af mig, bare sådan en 12 linjer om, hvad det egentlig var for noget. Og det snakker vi om på senere dagen, ikke? Ligesom vi har snakket om tidligere omkring Blinger, hvad var det, der skete i den tid, hvor han var til, ikke? Kan I huske det, måske? Det snakker jeg. Jeg skriver her, romantisme. Det ligger meget op af romantik. Det er også, men det er altså sådan en videreudvikling på, det kommer til at snakke. Sådan er det. Michael? Ja? Altså, det er meget skidt at være uenig med dig og Sensor. Ja. Kommer alt på, hvad du er uenig med os om. Hvis det for eksempel er synsvinklen, du påstår, at det er en jeg-fortæller, og jeg siger til dig, nej, Samina, det er en tredje person, fortæller, og du fastholder, at det er en jeg-fortæller, selvom der ikke er nogen steder i teksten, der står det eneste jeg, ikke også, så er det klart. Så vil den uenighedsskade der ikke også. Jo, men for eksempel, når det er jo sådan lodret forkert, kan man sige. Når du siger, at alle eventyr ender lykkeligt, og jeg er så uenig i det, altså, er det skønt? Nej. Ja, skal vi bare, så skal du bare, du skal bare kunne argumentere, og det vil sige, at du skal kunne nævne et eventyr, som du efter bedste overbevisning ikke mener. Sådan er det. Nej, så det trækker jeg bestemt ikke med at være uenig med nogen med. Men det er klart, hvis det hvis det er noget, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi der bliver optaget. Nå, men jeg kan godt slukke. Hvis det er noget LORT, der bliver sagt, men også hvis man siger noget, der ikke er underbygget osv., så er det, så kan man jo. Ja, så spiller man en falsk råd ud for sig selv. Altså, det er jo dumt. Så hold fast i de ting, I ved, og så brug dem. Og hvis det er meget ærligt at sige, at hvis jeg stiller et spørgsmål, et stykke hen i chancen, og så man ikke kan svare på det, så er det meget bedre, i stedet for at sidde og blive febrilisk, eller fiske efter et svar, eller sådan en møbelyd på koge, et eller andet svar op til at sige, hvad ved jeg så ikke? Spørg mig ikke. Må man godt sige det? Ja, selvfølgelig må man det. Altså, man skal jo ikke sidde og koge et eller andet underligt svar sammen, som ikke er noget, bare sådan snart. Så er det bedre at sige, lad os komme med. Den har jeg lige stykke på. Jeg vil hellere snakke om. Og det er okay. Kan vi trække en novelle, hvor det er en forfatter, vi har med? Ja, det kan man tænke på. Men så er der heller ikke noget frem til, at du skal vide noget. Okay. Så trækker du en novelle eller noget andet af en af de forfatter, som er opgivet til eksamen, du har på listen, ikke også? Okay. Så er det klart, så skal man vide lidt om forfatteren. Ikke meget. Men lidt. Og få
det er jo også godt at vide, at for eksempel trækker man et eller andet i hans hjertefil, jamen så er det jo godt at vide, at han faktisk har skrevet en bog, vi har læst. Nej. Fortæl. Det er forsøgt at forstå. Så kan man jo også henvise til det, eller perspektivere til det, eller til den fyld, man har set, det har været med. Det er en rigtig god ting. Sådan er det. Så hvis I kigger op på tavlen her, så kan I se, de der fire ting der, det er rigtig godt. Har I det der med jer ind i forberedelseslokalet, så er det et langt stykke. Det her og det der ligger jo faktisk her i noteværktøjet. Man kan sige, det her også. Så samler vi det sammen, så kan vi putte de tre andre bobler herind. Og det er jo så også det, I må have med ind til forberedelsen. Intet andet. Ingen bøger. Og hvis man for eksempel sidder her og forbereder sig ved Vindborg, det er der jo en, der gør. Så kunne det være mærkeligt, men måske, at man havde lyst til at gå over en af kasserne og finde danskbogen frem. Den også. Den står jo også heroppe også. Du kan ikke godt kommentere på, du kommer for sent. Hej Magnus. Hej. Magnus, det er ligesom for sent nu, ikke også? Siden den er gået. Så må man ikke gå over til. Den lader man selvfølgelig bare stå på en strand. Ja? Er det okay? Er det, hvis vi skal til eksamen i? Der sidder en og forbereder sig her, så sidder der en og forbereder sig inde i lærerum bag ved 8. Og så er jeg selv eksaminationen forberedt i 8. klasse. Så der er to i gang med at forberede sig på det side her. I opholder en lille fæn, skal der ikke op. Og så når man giver hver ens tid, så kommer man over til trappen, ikke? Men ikke noget med at stå herude og snakke. Det kan så være, altså jo, når vedkommende er kommet ud og sådan noget, ikke? Men ellers så Michael, har du læst nogle historier, hvor, eller noveller, hvor der er parallelt forløb? Det kan jeg ikke huske, om vi har. Det er sjældent, noveller har parallelt forløb også. Men er det så to fortæller? Det, der netop kendetegner en novelle, det er jo, at den har et koncentreret forløb, som er en vigtig begivenhed i hovedpersonens liv, ikke også? Det er mere udtrag, måske. Det kan være noget andet, ikke? Men det kan du ikke. Hvis det er en roman, du aldrig nogensinde har læst, så kan du ikke, fordi du får en roman uddrag, så kan du ikke begynde at beskæftige dig med parallelt forløb, hvad du kan sige. Der er også sandsynligvis det andre ting, men du må ikke sige noget om, hvad det er for nogen, for du ved ikke, hvad det er. Du læser jo for eksempel bare et kapitel, ikke? Det skulle du. Ja. Heldigvis. Ja. Du, Mika, jeg skal forresten lige spørge dig, hvad jeg kan sige. Ja, jeg er bare ude til at tænke lidt mere, så det kan du høre. Hej, Emil. Hvor ser du sexet ud? Jeg synes, det er sådan, at jeg har været sådan.
Er det rigtigt, at alle de andre elever, de skal ikke ud og opleve det der, de skal lave nu? Siger du? Alle de andre elever, skal de ikke med ud og se det der ude bagved? De skal jo se det. Ja, skal de? Jo. Jeg synes, jeg hører lærerne sige, at nu det er slut, og nu skal de have undervisning og sådan noget. Men altså, det er bare fis, ikke? Det er jo lige her på video. Jeg kan ikke selv købe det, hvis de beder en, hvis du er heller forbi, så ejer jeg ikke på klassen, når de kommer ind og siger, jeg går. Magnus, har dine forældre set forældre ind? Ja. Hvad gør du med? Hvad gør du? Så har man hænderne på ryggen, så lige væk. Så spiser man bollen.
Okay, er I klar? Hej! Hey, skal vi begge to her?